Hvad har Rasmus tænkt sig at spille med i dag? Død taktik. En taktik. Og Mads. Reko, selvfølgelig. En relay og en, hvad er det? En rift. P3 Hackman. En Vader, ender hvad? En Reko. Ja. Keystone. Keystone. Og hvad spiller du? A3. M4, en Fuse, godt valg. MD1, jo. One more disc, fugitive, 176 gram. Og hvad spiller I med herover? Rock 3. En Rock 3. Og Steffen. Hvad spiller Steffen med? Hvad spiller du med? Jeg spiller med en Obsidian Lava. Obsidian Lava. Jeg spiller med en total old school KFGK Rock, hvor man kan se, der står Søren Larsen og et gammelt telefonnummer på. Så den har jeg. Fedt, mand. Jamen, I går bare ud til jeres huller, og så går I bare i gang, når I har lyst. God vind. God vind. Held og lykke med at holde fast inden. Ja. En fugitive. Hvad er det, fordi du kaster den med, Benjamin? Det er fantastisk. Den flyver skide godt. Den flyver skide godt. Det kører på, på ærlighedsprincippet. Så du har nu har du konstateret, at den er hverken understabil eller overstabil? Jo, den er overstabil. Det er så ikke holde fast i disken, det er sådan, det er. Sikkerhedsord, kom så, skib i! Dagens tredje hul, og jeg sætter måske det allerførste par kage for den i. Ja! Ja. Ikke noget pres, Morten. Jeg bruger lige din rock som en mini. Træer! Ja, jeg tog træer. Hvad tog du? Jeg tog... Jeg har ikke sidst på boksen. Ind i midten ude. Men det er jo for tight rundt om venstre, ikke? Altså enten så kaster du en forhånd derude, så falder den ind. En flex forhånd? Jamen, det er ikke den her for mig. Du behøver ikke engang kaste en flex forhånd. Du kan bare kaste den derude, så kommer den. Jeg prøver forhånd. Eller også så kaster du baghånd. Til højre for det højre forhånd mod træet der, så det burde de bare selv gøre. Men den er ikke særlig lang, husk det. Ja, men jeg kaster til. Det er et kort hul, ja. 46 meter. Ja.
Ude at glide helst. Og OB udsyn. Der var glat. Der var meget, meget glat. Hold op. Nå, Steffen. Har I husket at etablere leje, før I piller disken ned? Der. Der. Den er blå, og der står Prodigy på den, sikkert. Bagtræet. Get in the motherfucking hole. Hvordan er langt? Hold da. Den ligger på vores side, og så er det vores side. Hvad laver I? Nå! Ja, Juan forsøgte at smutte over muren eller hvad? Kan den også rulle væk? Nå, jeg prøvede virkelig at kurnere den i dag. Oh, men det er jo ikke practice rounds, det her. Det er ikke practice, det er jo rigtigt. Det er jo rigtigt, det er jo rigtigt. Ved du, hvad hybris er? Nej, overhovedet.